København i 80'erne lignede en østtysk provinsby, der var gennemsyret af regnvåd depression og lugtede af surmælk og fugtig leverpostejsmad og af billig indisk røgelse. Vores forældre var enten velmenende hippier, der havde en Gnags og Shitter Chanel-sang kørende på repeat inde i hovedet, og en forrygt idé om at have designet paradis på jord. Og hvis du var ung og syntes, der var noget galt, kunne vi jo bare sætte os i en rundkreds og snakke enhver idé og initiativ ihjel og formulere det i en pamflet og danne endnu et venstreorienteret parti. Eller også havde de forskanset sig i et småborgerligt gult parcelhus med hjemmebar og rødvindsbrændert og havde kun ét argument, når man prøvede at pege på, hvor komplet latterligt det hele var. Nemlig, så flytte til Rusland og se, om det er bedre. Så move over hippies, your time is up, og til jer andre, bare fuck off. Punkmiljøet i København havde al mulig eksistensberettigelse. Jeg tror, det er den nye ungdomsbevægelse, som jeg synes er en destruktiv ungdomsbevægelse, fordi de synes, at samfundet var noget lort, og nu ville de bare have noget skæg. Og det var meget skæg om farvehåret grønt, og få folk til at se farvet ud. Det der, det er eddermame for skrot, det der! Jeg møder miljøet første gang i 1980, 15 år gammel, til en 3-dags musik- og performancefestival i 13 AB, hvor SOT spiller. Det er som om hele verden åbner sig for mig, og de næste år hamrer afsted med lysets hast i en sand kultureksplosion, hvor alt er muligt. Jeg møder Jesper Reisinger, som er en meget central figur. Han skriver sangtekster til SOTS, spiller i et andet Danmarks første punkbands Nonox, og arbejder i pladebutikken Hase, hvor han har skaffet alt, hvad der er muligt hjem af punkplader. Men hans vigtigste rolle er som ideologisk omdrejningspunkt og genial formidler af det glade budskab i magasinet Eclipse. Men det hæsblæsende kapitel slutter brat, da han flytter ud af byen og bosætter sig sammen med forældrene i Farum Midtbo. Hallo? Hej. Hej. Hej, Mark. Hej, Jesper. Det var godt, du ringer. Jeg havde også tænkt på dig. Okay. Hvordan går det? Du havde det meget bedre i morges, ikke? Nå, okay. Det er lige før, vi skal ses, eller hvad? Nej, nå. Jeg kan ikke røre mig. Nå, okay. Jeg har rundt ryggen af jer. Det er flæst af hjemme, ikke? Ja. Og så fik jeg ondt i ryggen på det sted, hvor der er ondt foran, ikke? Jeg er i gang med at prøve at overtale Jesper til at lave en film sammen. Og udover at det er sådan vinklet op på, at det handler om vores venskab, så handler det også om, at vi jo har en fælles fortid. 35 tons Green Police molestrerede den grå hals som opvarmning til Lost Kids. Efter at Jackman har stopfodret gruppen ved talrige satyrikon-lignende pladeselskabsreceptioner, er gruppen tilbage i action 20 sten tungere både i musik og hyster. Gruppens specielle syntese af Black Sabbath og Pork Dukes blev ikke særlig godt modtaget af publikum, der smed bananer i glaser og tomater i kassevis. Det musikalske højdepunkt var, da Johnny Concrete fik en tomat i øjet. Altså hans anmeldelse af en gruppe eller en plade, det var jo samtidig altså også bare et træhagters holdbær, ikke? Hvis jeg lavede det første blad overhovedet, det lavede jeg op på mit arbejde på Nordisk Pressefoto. Ja. Hvor jeg brugte deres fotokopimaskine til at lave det med. Jespers ting var altså meget frit, og han gad ikke sætte punktum og alt det der. Hvorimod noget jeg havde skrevet, det var sådan meget omhyggeligt med komma og sådan noget. Så han fremstod så som sådan et geni, som ikke behøvede at gøre det, hvorimod jeg prøvede for hårdt. Jeg nægter, Ulrik. Ja, nu hvad? Du får meget, men det er godt at have lidt... Det er da ikke lidt... skide godt at have sådan noget som det her. Det er da fuldkommen åndssvagt. Sluk for det der. Dårlig humør. Luk for det der kamera, Ulrik. Du skal ikke bruge det her livet. Nogle hvad for noget? Han kan se mange problemer i det. Nå, okay. Dig så gerne vil være mere kendt, end du er i forvejen, og mig, der også gerne vil være kendt. Mhm. Det er en pseudo-virkelighed. Altså, Jesper, jeg har jo ikke gidet at sige til dig, at det her, det er noget, du får enormt meget ud af. Altså, det synes jeg på en måde er for pappet, hvis jeg siger det. Det må være op i din...
Det må være op til dine egne overvejelser, om du kan bruge det til noget. Men det er ikke noget, jeg skulle til noget. Forstår du, mener jeg? Jeg har bare ikke lyst til ligesom, at wank ud over det hele. Jeg havde det sådan, at du fik kolde fødder over dig, ikke havde lyst til at lave det alligevel, ikke? Ja, det forstår jeg godt. Jeg synes, det er for dårligt, at du begynder at lave sådan et pres på det, med noget fisk, ikke? Hej, jeg har skaffet nogle mikrotrips. Fedt nok. Kom, lad os gå ind på mit værelse. Jeg ved altså ikke, hvor kraftige de er. Det kan godt være, at vi skulle sige til mine forældre, at vi er på trip. Ej, så får jeg skæld ud for at komme med stoffer. Men hvad hvis de kommer og forstyrrer os midt i det? Det orker jeg ikke. Hvad med, at vi bare tager dem? Så ser vi, hvordan de virker. God idé. Det her kan vi da godt styre. Ja, jeg er sulten. Nu skal I ikke fylde jer for meget. Vi skal spise middag om et par timer. Far, har du nogensinde kigget sådan rigtigt på din hånd? Hvis du kigger helt tæt på, så ligner det et landskab med bjerge og dale og floder og alt muligt. Jeg står og tænker på, om relativitetsteorien overhovedet holder. Giv mig lige noget papir og en blyant. Nuet er det nu, eller nu, eller nu, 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 nu. De lagde slet ikke mærke til noget, dine forældre. Nej, det var godt, vi ikke fortalte det til hende. Havde du kun de der to trips? Jeg synes ikke rigtigt, de virker. Da Jespers mor døde, der flyttede Jesper sammen med sin far. Og så døde Jespers far for, jeg tror, det 3 år siden. Og så kunne han ikke rigtig deal med, hvad han skulle gøre med alle hans forældres ting der. Så de blev så opmagasineret ude på et lager. Og aftalen er så, at jeg hjælper ham med at hente de ting. Og så har jeg så til gengæld fået lov til at filme. Hvorfor kan man nu ikke komme ind den her vej? Det var da helt vildt i og tingene, så der står den. Vi plejer at kunne køre bagom. Nå, jeg tror, vi skal ind den anden vej også. Det kan jo ikke bruge til noget, vel? Altså, du bare sviner mig til, vel? Jamen altså, skal jeg sådan ligesom til sådan at argumentere for, at jeg synes, at det her er svært at finde rundt i? Gider du bare sige, hvad nummer det er? Kan du ikke bare give en forklaring i stedet for det der, alt det der bullshit, altså? 26B. Ja, men jeg prøver. Tak. Hej. Du optager ikke, vel? Jo. Ja, efter alt det ene, så kommer jeg op sammen. Hej. Det er jo lysekola, det der. Det er jo en slider. Fat dag. Fat dag. Det er der røde cola. Ja, de ligner light i enden. Må jeg ikke lave en kop kaffe, så? Nej. Eller har vi tid til det? Nej, vi har ikke tid til noget længere, men. Altså, det er også lige meget, det hele er jo gået i vasken snart, ikke? Lave du din måltid, ikke? Den er 10 minutter i, 3. Jo, men altså, vi skal bare være derude klokken 4, ikke? Sådan set, ikke? Hvorfor? Så har vi en time til det, ikke? I forhold til hvad? I forhold til, at de lukker derude klokken 5. Nå ja, okay. Så jamen, så lad os... Vi har tid nok. Lav nu din kaffe. Jeg skal lige også først drikke min cola. Jamen, kan du ikke ringe og finde ud af, hvor det er, vi skal ind? Kunne du ikke hjælpe mig? Ringe for mig. Ej, kan du ikke flikre den, hvis jeg kan give dig telefonen? Det vil jeg filme nu. Det behøver ikke være sådan noget illustrativt noget hele tiden. Kan du huske nummeret i hovedet? Hvad? Kan du huske nummeret i hovedet? Ja, goddag. Det er Spreisinger her. Jeg vil komme ud nu og hente nogle varer. Jeg vil komme ud og hente en lift hos jer. Nu. Du skal bare have adresse. Jeg har ikke altså adresse. Jeg vil godt lige have den nu. Det er godt. Hej. Stærk nok. Vil du have et par sko på? Men tager jeg på, når jeg går. Jamen, vi går nu. Ikke lige nu. Jeg sidder lige og... Jeg husker fornemmelsen af, at der er korporatindianer, som noget af det mest sjove overhovedet. Og så kan jeg huske, altså, ja, jeg inviterede ham ind i lejen. Så man lavede den der, og så stod man, når man sigtede, og så... Dog! Dog! Og så Jesper, han var også med. Men han sagde bare... Psh!
Så, vi sagde til Jesper, sådan lyder det ikke, når man skyder, fordi så er der ingen, der kan høre det. Jo, for han havde en rumpistol. Så sagde vi, ja, det er rumpistol for helvede, mand, vi leger cowboy eller indianer. Det var bare lidt ligesom, han vil jo ikke være med, altså. Så var han ud af den lejr, så kan jeg ikke huske, at han kommer og leger cowboy eller indianer mere til gengæld ever after. Det er motorvejen, jeg ved bare ikke lige, hvordan man kommer. I går, jo, vi har kørt forkert, undskyld. Ja. I har kørt for langt, mand. Vi skulle have kørt af for længe, så jeg sidder bare og sover. Ikke så godt, vi skal til højre, ja, venstre, ja, højre, ja. Så vi skal ned her, ikke? Så vi skal til København eller hvad? Ja, vi skal have 3, så vi skal derindad. Vi skal indad mod København. Vi sad og snakkede med alle de gamle ting, vi har oplevet, ikke? Og så sagde jeg, sådan er det ikke længere, vel? Der er ikke længere den samme stemning, vel? Man kan ikke lave om på, at tingene var anderledes og bedre i 70'erne, end de er i dag. Det startede med, at man måske nok punk, ikke? Men 10 år efter, der var det jo ikke punk længere, vel? Altså, hvad det egentlig var, der var pointen i det, eller hvad det var, der var centrum i det, det er lidt svært at sige. Der var en grobund for noget kreativitet og noget aktivitet, noget energi mellem folket. Tro på, at vi kan ændre verden, eller tro på, at vi styrer selv tingene. Altså, jeg ser mere det, sådan, det personlige politiske plan i det, ikke? Som det væsentlige. Og de der projekter, der kommer ud af det, er mere eller mindre ligegyldigt. Ikke? Så de ting, der så overlever fra det, og har en eller anden kunstnerisk interesse, og bliver alligevel forberedt ud af deres sammenhæng, når de ender der, hvor de er om 100 år. Ikke? Hey, tingene er ikke længere, som de har været, vel? Jeg er blevet sat til at gøre rede fra disse tre unge mennesker. Om jeg så må sige, hvem er deres musik? Der var bare ingen punks ind i Danmark. Der var også bekendt jo ingen punkere overhovedet, så det var heller ikke sådan, vi øvede ikke til en scene. Der var ikke noget, man ligesom kunne blive medlem af eller noget. Vi øvede hele tiden og spillede eller nummer. Så mødte vi Josots, og så lavede vi en koncert sammen i Månefiskeren. Og der var det så ligesom, jamen, så kunne Jesper godt være med. Han kunne også spille guitar. Og selvfølgelig var han ikke så god til at spille, men han prøvede. Og så da det startede koncert, så var han et andet sted, så stod han fuldstændig og larmede, lavede noget andet. Han kiggede ikke på os, han stoppede stort set ikke med numrene eller noget som helst. Virkelig fed koncerter. Der kunne jeg bare se, hold kæft, altså, mens vi andre er cowboy og indianer, så er han rumpistolmanden. Så er vi her jo. Fedt. Ej, jeg sveder selvfølgelig. Hvor er det, vi skal ind? Hvor er det henne, vi skal ind? Det var lige her, ikke? 1x4G. Nej. Og jeg hedder Jesper Reisinger. Ja, lige over på rampen herovre, så står den herovre, den hedder nummer 12. Ja. Okay. Og der kommer den, der lukker op for jer. Okay. Er det det hele? Ja. Det er ikke det helt vildt. Nej. Åh, vi er allerede. Vi er modige nu. Nej. Åh, jeg kan altså ikke flytte alt det. Hvad skal vi også gøre rent fysisk? Det er jo forfærdeligt med alle de kasser. Jeg kan ikke bære, jeg er for sløj. Jeg har det så dårligt i dag også, og jeg er slet ikke fysisk set udstyret til det længere, vel, til at flytte. Hvad skal vi gøre rent flyttemæssigt? Jeg kan godt hjælpe med at bære dem op. Altså, det er ikke noget problem for mig at bære en flyttekasse. Altså. Nej, det er det for mig. Det hele er et problem. Jeg var bibliotekar på Frøbel, så det er Bubbles seminarium. Godmorgen. Godmorgen, Jesper. Jeg går op på min pind. Ja, det er fint. Jeg havde det der lille kontor, og der var der også en skibsbriks, ikke? Så det var meget let for mig at låse døren ind til mit kontor, og så lægge mig ned og knalde nogle brækker, for det havde jeg ærligt talt brug for. Jeg kunne ikke holde mig vågen, vel? Sovede en time mange gange om natten, ikke? Hej, jeg skal besøge Jesper Reisinger. Ved du, hvor han er henne? Ja, han ligger op på sit kontor og sover. De var godt klar, at jeg lå og sov faktisk hver dag. Og så var det altså, den klikkede åbenbart helt for mig. Hvad fanden, ikke? Du er super, Ulrik. Du har kræfter, som jeg ikke har. Hvis du er fysisk på det her, Ulrik, så vil jeg blive så taknemmelig som nogensinde før. Skal jeg nok skaffe dig et eller andet, du virkelig er glæde af, en CD af en eller anden art, du har virkelig brug for. Hvad er det her? Hvad er det for noget? Kan du ikke hjælpe mig med at åbne op, så jeg kan se nogle eksempler? Jeg har også bare så ondt i ryggen. Det er sådan noget askebæger. Ja, og fint porcelæn også, ikke? Det kan jeg ikke smide ud af. Altså, du har jo ikke så meget plads. Lad os gennemgå det, så den der gemmer vi. Vil du lukke sammen også? Yep. Jeg får bare ondt i ryggen med det samme, kan jeg mærke, at min diskusprolaps flipper ud. Du får ondt i ryggen af bare kigge på mig? Nej, bare jeg bevæger mig ned og består. Altså, det er tit nogle små bevægelser, ikke? Jeg har fået sig i gang. Hvad er det? Ja, det er jo til et køkken, jeg ikke har, ikke? Altså, det er det. Det skal jeg græde over.
Du vil så smide det hele ud, sikkert, ikke? Smid den ud, ikke? Men du ved ikke, om den her er mere... Nej, det er også det, der er så åndssvagt. Men det der, det var noget godt, vi tog op, så blev vi så gennem det, ikke? Det der blev vi så smidt ud. Lad, skal vi tage den her med også? Du er så god, ikke? Prøv at høre, det kommer du til at stå længe i min psyke for det her, ikke? Jeg vil aldrig glemme dig, Ulrik. Men altså, jeg det er guld værd for mig, det du gør, og jeg vil tale om det over meget. Men jeg tror, at det udligner sig bare ved, at du hjælper mig med at flytte næste gang, jeg skal flytte. Ja, selvfølgelig. Ja. Det gør det bare. Ja. Selvfølgelig. Hvis jeg er frisk den dag. Hov, der er nogle billeder af din far, dem skal jeg begynde. Og dig. Hvor? Er det jeres sommerhus? Ja. I ved at bygge? Hvad tænker jeg? Vi skal have ravet antennekablet ned. Vi skal rave en rende ude fra vejen og ind til sommerhuset. Jeg tror minimum, vi skal rave en halv meter ned. Jamen, det er jo næsten 15 meter. Ja, så det er bare om at komme i gang. Robert, hvorfor skal Jesper ikke lave noget? Jamen, du ved da godt, at Jesper ikke kan lide at arbejde. Robert, du skal virkelig have tak, fordi du har hjulpet mig. Det har været en enormt stor hjælp. Jeg havde slet ikke kunnet. Jeg havde brugt helt sammen, hvis jeg skulle ordne det selv, tror jeg. Jamen, det fede er, at når de så bliver losset af overfra om et punkt, så skrider jeg bare. Gør du det? Nej, så står du der med de der flytterkasser. Ja, jeg skulle nok få dem op. Og du skal også betale, dog. Ja, ja. Au, mit ben, mand. Au, sprang det op. Du har simpelthen fået en fibersprang nu, hvor jeg prøver at... Hej, Jesper. Det er et vildt dårligt tidspunkt, du ringer på. Jeg er lige i gang med at se Bold and Beautiful. Okay, Vincent Minellis mesterværk fra 52. Åh, du er så uvidende. Glamour. TV-serien Glamour. Ring, når det er færdigt. So, I'm the donor. Is it my baby? Yeah, Rick. But what do we do now? We have to sell the firm to raise money for mom's operation. We can't use your kidney. They are not your biological parents, apparently. Det var godt nok det vildeste skod-tv. Ja, okay. De sidste 50 afsnit har ikke været så gode. De sidste 50? Hvor mange afsnit har du set? Der er produceret 2.600 afsnit, og jeg har måske mistet 100. Hvor mange timers tv tror du, du ser om dagen? Altså om morgenen, der ser jeg selvfølgelig noget God Morgen Danmark og sådan noget, ikke? Så udover det, så får vi det fra kl. 10-12. Hun har hårdt taget igen to afsnit. Det Beverly Hills, den er også ret god, ikke? Hvad med de tegnfilm, du følger med i? Jeg ser jo altid Samurai Jack, ikke? Og jeg ser altid også en Dexter. Powerpuff Girls og Batman, så vi op. Så du ser Simpsons? Nå ja. Så ser du X-Files, når det er det? Ja, jeg ser X-Files, det er der ikke for tiden. Så kan ikke være 24 timer, ikke? Men jeg ser jo altså altid Charmed, ikke? Altså hele nogle venner, ikke? Altså sådan, det lyder som om, at det kunne snige sig op på 8 timer, ikke? 6-7 bøger, ikke? Altså hvis man indregner din frokostpause, så svarer det faktisk til det, som almindelige mennesker har som en arbejdsdag. Det er det. Jeg har ikke noget arbejde, så ser jeg til, at det var. Så går det lige op. Alle er glade. Det er fedt. Jeg får mine penge alligevel. Au. Og så I sender regningen til kommunen, Farum Kommune. For det er alligevel det, der skal betale. Og så stopper vi formodentlig takseringen fra nu af, ikke? Altså, er der ikke længere noget abonnement på? Og... Nej, ikke hvis vi tømmer den. Men nu har jeg... Gør I ikke det? Hvad siger du? Altså, det kælder fra i dag, den stopper med at tælle, ikke? Jo, altså, men jeg skulle jo have haft et accept fra kommunen, jo. Nå, men altså, vi kører jo forvejen med, at de betaler de der penge hver måned. Det er rigtigt nok, det er rigtigt nok. Så kan vi også regne ud det andet, okay? Nej, det kan man nemlig ikke altid. Nå, men det er det altså så. Ja, men det kan man altså bare ikke altid. Altså, hvad er alternativet så, kan man så sige? Hvad gør vi så? Altså, du kan også bare tage det for gode varer, og vi holder, du tror på din intuition, at det nok så holder, ikke? Altså. Det har slet ikke noget med at gøre, at jeg ikke... Nej, men det forstår jeg godt, men jeg siger også bare, at du kan... Du kan også bare sige, at du prøver det her. Vi skider på reglen, eller hvad kan man sige, ikke? Gør det sgu bare, ikke? Ja, men det kan jeg bare ikke, fordi det kan vi så bare ikke... Dokumentere. Så det vigtigste for mig er bare, at vi stopper takseringen nu, ikke? Ja, det gør vi også. Så siger jeg tak for langtidsopbevaring af nogle få effekter. Altså for nogle år siden, der fandt jeg ud af, at der på nogle af kanalerne om morgenen, der købte der sådan noget, der hed Lucky Coins. Det var sådan en slags tv-spil, hvor man kan ringe ind, ikke? Simpelthen. Og det var sgu svære at lave. Altså maksimum point var 450, og jeg kom op på 410 eller sådan noget. Og der oplevede jeg at have 8 af de 10 pladser på all-time-listen. Fra nummer 1 til 6, og nummer 8 og nummer 10. Jeg kan huske, du fortalte mig, at når så udsendelserne på tv-kanalen begyndte, ja, så forsvandt det der spil jo.
Men hvis man havde ringet op, så havde man stadig telefonforbindelse. Ja, ja. Så var det sjovt at lave blindspil, hvor jeg så spillede helt ud i det blå. Vi blev ruineret af det, min far og mig. Det var en del af vores ruin, det var den der ting. Jeg brugte ca. 50.000 på det, og jeg endte altså med at få lukket min telefon i et helt år. Velkommen til industrien, hvor folk river håret af sig selv i dårligdom. De fleste går baglæns omsøg til tågesnak. Vi snakker ikke om indholdet, så længe formen er spændende. Går baglæns ned til Haser og køber Joy Division Flexidisk til 29,5. Bohum spiller alle de smarte plader i radioen. No way, New York kan kun høres med hjernen. Burde for længst have fået stemmebåndet inddraget og hjernen skænket til et dyr passende størrelse. Om aftenen samles folk i Terno One, hvor de poserende narrøve vælter rundt i nazikostymer til Bowies fashion. Det er praktisk darwinisme. Den mest afstumpede og tomhjernede overlever. Jeg vil hellere bo i en iglo med et par pingviner. De går ikke rundt og spiller cool. De er det bare. Ja, hej, det er Jesper. Har du fået ændret problemformulering, så det handler om amerikanske tegneserier? Ja, det var ikke noget problem, men dybest set ved jeg jo mere om europæiske tegneserier. Ulrik, vil du have et dødssygt 8-tal, eller vil du have et 13-tal? Jeg vil da selvfølgelig helst have et 13-tal. Okay, så lad mig skrive opgaven. Har du skaffet de bøger? Ja, ja. Jeg har det hele med. Godt nok. Men nu skal du høre her. Jeg er ikke helt på toppen, så du skal også skaffe et gram speed. Ej, for fanden, Jesper. Det lyder som en rigtig dårlig idé. Jeg kan simpelthen ikke skrive, hvis du ikke skaffer noget. Jamen, hvad med dine forældre? Vi er i sommerhus, og vi kan koncentrere os 100% om opgaven. Okay. Har du skaffet speeden? Ja, ja, og jeg har bøger med problemformulering. Fedt nok. Nå, skal vi se at komme i gang? Jo, jo. Den holder ikke den problemformulering, du har lavet. Nå, så lav den op. Ja, ja. Jeg kan simpelthen ikke koncentrere mig, når du vimser rundt på den måde. Jeg har det hele inde i hovedet. Det skal bare skrives ud. Ring på søndag. Jesper, drop det der. Jeg ved, du er derinde. Du har jo givet Jesper amfetamin. Jeg tror lige, jeg skal snakke med Jesper. Din mor står og siger, det er mig, der har givet dig speed. Hvad fanden har du sagt til dine forældre? Jeg orkede ikke at få skæld ud, så jeg sagde, det var dig. Det hedder Paltholmterrasserne, ikke? Og det, der hedder Grøn Indgang, ikke? Jeg ved ikke, hvor du kommer fra, men hvis du kommer fra motorvejen af, som vi kommer af, så er det den første indgang. Når du kommer ned, så ligger midtpunktet der, ikke? Når du kommer ned til Borgmiddel, hvad hedder det? Det hedder Frederiksborggade, ikke? Du kommer ned til Frederiksborggade, ikke? Så har du så midtpunktet, det store skrumme, der ligger der, ikke? Ja. Og der er fire indgange. Den første er den grønne, og den hedder Paltholmterrasser, ikke? Ja. Der skal du ind ad den, og så er der umiddelbart en meget lang bygning, du kører ind under, ikke? Og den hedder ikke noget, vel? Og så kører du videre, og så er der en lille smule grønt et øjeblik, og så begynder de almindelige mindre terrasser, eller som det hedder, ikke? Altså, vil sige karriere, ikke? Ja. Og der skal du så ind i den næste, der skal du ind i den første indkørsel på højre hånd. Tallet 26 står på sådan en cementstolpe. Ja. Så du kan ikke undgå at se det, eller? Og det er meget let, ikke? Du er vant til sådan noget, ikke? Jeg har computer i. Du har også computer i, så kan du... Ja, jamen, det er godt. Men det er så nummer 26. Der er nogle ting, du sådan, at i hvert fald har holdt fast igennem alle årene, ikke? Og du har altid været meget glad for Beatles, ikke? Beatles? Ej, det lyder så pappet, når du introducerer mig på den måde. Ja, jeg har godt kunne lide Beatles, siden jeg fandt ud af, at de eksisterede, da jeg var 6 år. Jeg har da også alle deres gramofonplader. Og egentlig købte jeg dem, da de udkom, og solgte det ind i 72, ikke? Og så købte jeg det igen op et år senere i 73, ikke? Og i 75, 76. Så jeg har vel haft Beatles, kan jeg så låne 7-8 gange. Ja. Hvis jeg skulle nævne, hvad jeg har samlet på, altså afskillige efterpunkgrupper, punkgrupper og så videre. Alt tysk musik, for eksempel Kane, Tangent Dream, Neue Faust, Bobolu. Engelske bands, The Crowell Harum, Jethro Tull, King Crimson, Stones, Kings Who. Der er også soulmusik, ikke? Michael Jackson, Jacksons, Diana Ross, Janet Jackson selvfølgelig, Stevie Wonder på et tidspunkt. Sådan. Altså, jeg har samlet alt på et eller andet tidspunkt. Jo, så har jeg så bemærket, at det er meget typisk, at du er nødt til at have flere eksemplarer ved det. Ja, det er klart. Hvis du kom til risten, så ville du miste det stykke musik, der var ridset. Så er det ikke længere musikken, så er det musikken plus risten. Og hvis jeg nu kun havde en ekstra stående, så ville den jo hurtigt blive taget brug. Og så ville jeg jo mangle et backup eksemplar. Så for at jeg kan være sikker, bliver jeg nødt til at have i hvert fald 3 eksemplarer. Ikke? Jeg har også været igennem en periode med pillemisbrug, ikke? Hvor jeg desværre blev involveret i at tage
et benzodiazepinprodukt, som hedder Lexotan, ikke? Som i princippet altså også er det samme, der er i Valium. Jeg fik dem overhovedet gennem min mor. Hun tog dem ikke hver dag, vel? Og derfor var hun ikke helt så ildestet, som jeg blev, vel? Hun var ordineret til at tage en pille om dagen, men hun gemte dem, så hun tog nogle større doser. Min far og mig havde et samarbejde på det tidspunkt, som du ved, ikke? Og min far gik så til min mor og sagde, nu er Jesper ikke særlig godt, kan han ikke godt lige få et par af dine piller? Og så efter mange protester, så fik jeg nogle piller. Hun var ikke så meget for at gå hjem. Hun var ikke så meget for det, fordi det, jeg fik hendes piller, det var jo hendes piller, jeg fik, ikke? Så døde min mor, og så var det altså, at lægen valgte at overdrage recepten til mig. Så kan du jo lige så godt overtage recepten, som han sagde. Det var noget vrøvl selvfølgelig, fordi det er jo ikke sådan en recept, men sådan, der er jo ikke én recept, vel? Altså, jeg fik dem jo for at kunne klare mig bedre med angst eller sådan dæmpelse af ubehag, ikke? Og det blev altså desværre det modsatte, ikke? Nemlig at de begyndte at forstærke en tilstand i mig, som gjorde, at jeg ikke kunne gå uden for en dør. Til sidst i 4-5 år, og jeg lukkede inden. Det er hyggeligt at få nogle nye kasser. Så godt ud, ikke? Der er 2 kasser til. Der er 7 kasser. Så. Det kan jeg jo tage op, for eksempel billedet der. Så. Så. Au. Min ryg. Nej. Jeg er komplet ude af form. Det er. Sådan. Værsens artig. Prøv lige at høre, Ulrik. Jeg kan ikke bære mere. Jeg er totalt ude af form, Ulrik. Kan du ikke tage én kasse? Nej, jeg kan ikke. Det kan jeg ikke. Én kasse? Nej, det kan jeg bare ikke. Så hvis du ikke vil, må du blive stående dernede. Jeg giver op. Jeg er ked af det. Min ryg skaber sig, Ulrik. Jeg har kørt helt ud. Kørt helt ned, faktisk. Åh, mand, hvor har jeg det dårligt. Åh, har jeg det skidt også. Jeg kan sgu ikke mere. Du passer derovre, du er i hakket der, ikke? Kan jeg sætte den her oven på den anden? Nej, nej. Jo, der må du godt stille den. Ja, jeg er helt fred nu. Jeg har taget hårdt på mig hele det her projekt i dag. Jeg hader, at jeg ikke til fysisk arbejde i dag, jeg sgu ikke. Ja, ikke. Altså, i mange år har jeg ikke prøvet. I gamle var altid sådan en, der man ringede til, når der skulle flyttes. Ikke? Så var jeg ham, der tog den helt op på 5. sal, hvor jeg lige tog den ting. Ikke? Det er ikke mere. Jeg har mistet min fysik helt på de år, det er med metadon og ikke bevæger. Jeg ser også ud af det, ikke? Altså, men altså, du ved, man kan godt se sådan ud, og så være i meget god form af livet. Ikke? Ulrik, prøv at sætte den ned på gulvet, ikke? Og så sætte den ned i det hak, der ligesom er opstået derinde. Derinde, ikke? Og så helt ind der. Sådan der, ikke? Skide godt. Kim, har du noget speed? Jeg er simpelthen nødt til at have noget speed nu. Jeg har været oppe i 3 dage nu. Jeg er i gang med at sætte system i min tegneseriesamling, og så er jeg sgu løbet tør for speed. Hey. Rolig nu. Klokken over 2 om natten. Fedt. Du er dagens redningsmand. Men jeg vil nok også hellere afsted. Min far sidder nede i bilen og venter. Din far? Ja, han har kørt mig herind. Nå, jeg bliver nødt til at skride. Hej, hej. Det kan du altså ikke være bekendt, Jesper. Du lovede, at det bare ville tage 5 minutter. Undskyld, far. Tiden løb fra mig. Kan vi gøre et hurtigt stop hos Anders også? Der havde jeg boet hos min forældre et par år, ikke? Og der lå sådan et bjerg af amfetamin på bordet. Og min far hjalp med at holde rede på pengene på stofferne, jeg fik ind, ikke? Altså, man kan sige, det er måske ikke et normalt forhold at have til sine forældre. Jamen, altså, sådan var det, og sådan havde vi det i vores familie. Og det er jeg glad for, at vi havde det gode forhold til hinanden, vi havde. Altså, det var, fordi han elskede mig. De sidste 5-10 år, ikke? Det har simpelthen været en smertensgang. Ikke? Altså, det har været en vandring i et form for personificeret helvede på jorden. Ikke? Altså, så først mistede min kære hund Frederik i 93, så min mor i 95. Og så mistede min far i år 2000. Det var totalt chok. Jeg kunne overhovedet ikke overskue noget som helst. Jeg lukkede fuldkommen af. Men du var oppe at se ham, da han var død, ikke? Jo, det var jeg da.
Det var et meget stort øjeblik. At sidde og ligge, han lå der og var blevet så fin, ikke? Og jeg havde taget en Green Lantern ring. Hvad er det? Det er en slags meget spacet kosmisk tegn til, at det er en slags råd. Og de har så det, at de giver hver den bedste person på en planet, han får ringen, så han er det Green Lantern. Og der havde jeg så købt sådan en fingerring, og det synes jeg, han skulle have på, fordi så kunne han bedre se, så kunne han lyse der, hvor han skulle frem. Martin Kroh flyttede ind i en periode, og der prøvede vi jo at afvende os sammen. Det gik ikke så godt, og vi fik jo 2 hele kilo fra Amsterdam af. Og lige lykkedes det os at ende at være på kældet og ikke have en skid, og vi, så vi kunne jo tage ud hver dag og sætte det der, og så vi kan se vores eget forbrug fuldkommende. Jesper og Martin tog stort set alt den amfetamin, de fik op fra Amsterdam selv. På gadeplan køber man amfetamin i brev. Der er cirka 6 baner i et brev. Et brev er 1/5 gram, det vil sige, at 1 gram amfetamin bliver til 30 baner. Der går 1000 gram på et kilo, det er altså 30.000 baner. Hvis vi siger, at det tog Jesper et år at forbruge sit kilo amfetamin, svarer det til, at han tog 82 baner om dagen. Hvis Jesper var vågen 24 timer i døgnet, vil det sige, at han tog en bane hver 17. minut. Martin døde et par år efter. Han blev kun 23. Det går lang vej. Jeg tog amfetamin i 8 år, ikke? Og så tog jeg samtidig til sidst en hel del heroin, netop fordi jeg ikke kunne få amfetamin. For det miljø, jeg kom i, der holdt op med at være smart og tage amfetamin, der tog man i stedet for heroin, ikke? Så det vil sige, at jeg sad tit og surmulede, fordi jeg kunne kun få heroin. Så tog jeg jo heroinen, ikke? Og så kom jeg i metadonbehandling. Og det er jeg aldrig kommet ud af. Klassisk. Det kommer man ikke rigtig ud af. Det er ikke designet, som man skal komme ud af det, desværre. Normale menneske. Hvis du læser dette, så skrider helvedes til. Vi har ikke brug for noget bare cirka normalt her. Mange mennesker er det, man kalder dumme, men da ordet morgen har fået en negativ klang, vil jeg herefter vælge at kalde den normal, da dumhed jo i øvrigt er meget udbredt. Note. Det følgende er bortcensureret Foreningen for National Indførelse af Blå og Hvidtjernede Gummipostkasser. Det hele udsprang af, at studenter brydes oprør på Hypofysisk Universitet. Det slem bestilte ikke andet end at vælte rundt og starte foreninger. Rådet for større peniskontrol, den postulerede kyllingarmé, Foreningen for Blindskriftens Bekæmpelse og KKK-klagen. Hvad kan det bruges til? Nuvel, jeg havde engang fransklærer, der havde for vane at starte timerne med at skyde med bue og pil efter en udstoppet pensionist bag os i klasseværelset, samtidig med at en af drengene skulle klemme hans pik med en æggedeler. Hør, hvor kom jeg fra? Ja, det er ikke for at generalisere, men jeg synes, at jeg har haft det lidt underligt på det sidste. Victor Bales, han sagde mig nok noget af det, som Jesper på en eller anden måde synes var det mest fornuftige, jeg havde foretaget mig. Altså man kan sige, en tredjedel af historierne handler dybest set også om Jesper. Altså der er deciderede citater. Hallo, det er Bækkel. Jo tak, det går bedre. Men jeg synes stadig, jeg er lidt deprimeret. Synes du måske, jeg skulle prøve nogle andre piller end de der Fontex? Jeg er heldigvis ikke så bange for at køre elevator mere. Men min agorafobi er blevet værre, og jeg sover stadig dårligt om natten. Den der drøm, jeg fortalte dig om sidst, hvor jeg løber og løber, men ikke kommer nogen vejen. Den drøm bliver bare ved med at plage mig. Jeg bliver simpelthen nødt til at løbe nu. Nå, okay. Hej, hej. Okay. Øv, han har aldrig tid til at snakke med mig, når jeg ringer. Måske skulle jeg skifte bankrådgiver. Jo, men altså helt personligt, så forestiller man jo også, at du er i en rehabiliteringsproces, så... Ja, virkelig. Det er det da. Når du siger rehabiliteringsproces, så er det sådan, at du laver sociale rapporter om det. Og det har jeg det meget fattet. Jeg kan ikke lide ordet. Nej. Stinker langt væk af kommunen. Nu kan jeg ikke. Har du ikke nogen ambitioner på den plan? Jeg kan bare ikke lide ordet ambitioner. Det er noget, der er ordet til, jeg ikke kan lide. Jeg siger ambitioner, så er det latterligt noget, som hænger sammen med, at folk altid gør ting for et eller andet skyld, nærmere for at gøre ting i sig selv. Jeg klemmer hele tiden, jeg bliver optaget på noget. Det er sgu spejne om. Hvad jeg lever af, ja, det må du nok sige. At være sådan, som jeg er her, og sådan kanaliseret rundt i forskellige former, ikke? Jeg laver lidt af hvert. Jeg laver bøger og foredrag og sådan lidt af hvert, ikke? Altså, jeg laver mange sjove ting. Kulturelle og interessante ting. Nogle
tekster, der havde jeg faktisk en tekst, som jeg var utilfreds med. Ikke? Så sagde jeg, kan du ikke arbejde på den her? Vi har titlen, og vi har nogle gode linjer, og jeg ved, hvad den handler om. Ikke? Og så var han meget hurtig til at tage det op, og så, så kreere noget selv. Ikke? Ud fra hans eget Jesper Rassing univers. Hvad var det for en verden, han ligesom repræsenterede i teksten? Jamen, det var en meget, meget syret verden. Faktisk en lidt sjov verden og magiske verden også. Og jeg havde lige brug for ligesom at komme op ad graven og så lidt videre. Ikke? Og så via at han kom med sine ting, så kom jeg også over i noget helt andet. Så vi var ligesom på vej frem. Hallo. Hej. For lang tid siden købte Jesper et billede af mig, som han på en eller anden måde ikke var helt tilfreds med. Så det fik jeg så tilbage, så det kunne byttes til noget andet. Og det er, hvad er det? Det er måske 8 år siden, eller sådan noget. Og vi har så aldrig fået lavet den byttehandel, hvor han skulle have et nyt billede. Og det har jeg så sagt til ham, at det kunne vi jo finde ud af, at han egentlig så skulle have nu. Hvis han selv måtte vælge, så er han jo ekstremt vild med bjørner og bamser og sådan noget, så der kunne han givetvis godt blive enormt vild med et af de billeder, hvor der er sådan nogle tegneseriefigurer på af bamser. Det er herinde. Det var spændende, mand. Altid atelier, mand. Det her, det er, hvad hedder det, spritnyt, ikke? Det er de allernyeste. Og det er spritkremt også, ikke? Det kan du ikke lide. Nej. Det er slet ikke mig, de farver. Mange på orden. Så der er nogen med nogle skildpadder. Åh ja. Og en grim pige. Det der ved bjørne, gud, det vil jeg godt have. Fedt. Det er sgu lidt for stort, ligesom. Det kan jeg ikke få, du. Nej. Hvor er de fede, de farver der. Det er en bjørnehyldest, ikke? Så sætter mig lige ned igen, ikke? Oj. Nå, hvordan går det? Det går lidt bedre lige nu, men det hedder mig ved drøjt, jeg skulle afsted. Det er så typisk, at når man er syg, som jeg er, så sveder man meget. Hvor lang tid siden er det, at du har været inde i byen for f.eks. at gå i en pladebutik? Det er så 7 år siden. Altså, jeg har jo på en eller anden måde sådan altid haft en fornemmelse af, at det kunne ikke være så slemt, det der med, at du ikke kunne komme ud og sådan noget. Vil det sige, at du indtil da havde søgt det som, at det var en joke, altså, at jeg ikke kunne lide at gå ud, eller? Var du ikke klar over, at jeg var angst for at gå ud? Jo, men altså, du ved... Tror du kun, jeg var det... doven? Mere end angst? Nej, altså, jeg så det som en mangel på viljestyrke også, ikke? Altså, sådan er det jo nok med de fleste sådan psykiske lidelser, ikke? At det er ekstremt svært for andre mennesker at sætte sig ind i, ikke? Det tog mange år, før jeg selv forstod, hvad agorafobi var, og hvad det var opstået af. Det er en af de sådan, hyppigere fobier, ikke? Agorafobi, det er altså angst for markedspladser, ikke? Angst for forandringen. For eksempel, hvis jeg gik til en koncert eller ned i en pladebutik eller et eller andet, hvor jeg er meget kendt, så er der måske 3-4-5 mennesker med det samme, der kender mig. Så siger en, hej Jesper, og plader løs, ikke? Og så bliver jeg reddet midt over, og kører det et stykke tid, så bliver jeg fuldkommen plim. Den primitive løsning, der har hele tiden været at blive hjemme og gemme sig. Jeg har det ikke godt, Ulrik, hjemme og hjem. Ja, men lad os stoppe. Det er helt frygteligt, som jeg har det lige nu. Skal jeg ringe efter en ambulance? Nej, bare slappe lidt af. Jeg siger det bare. Ja. Tænk, hvis det var mine sidste minutter i optoget. Jeg er døde af en eller anden sygdom, der har været truende i lang tid, uden jeg selv har vidst det, ikke? Så dør jeg her om lidt, ikke? Og så har I sjovt skyld fået i den sidste sekunder på film. Hej, det er Jesper. Præcis her i kvæl. Nej, sikkert. Jeg synes også, at jeg har sådan... følelse på, at... I måtte snakke, så inden det gik helt kvæl, ikke? Måske den sidste samtale, vi overhovedet har, ikke? Altså, vi samtale. Som skete af, at i formiddags her, så fik jeg så et opkald om, at Jesper han var død, og at
at han var blevet fundet her i morges af de sygeplejersker, som kommer og giver ham medicin. Og det, kan man sige, altså på den måde, at jeg står her og har fanisering, hvor jeg har inviteret 200 mennesker. Så det er sådan lidt blandede følelser, kan man roligt sige, at jeg fanisering på min udstilling. Goddag. Jeg ringer, fordi at der er en ven af mig, som er død i Farum, og jeg prøver at finde ud af, hvor han ligger henne nu. Hvad sagde du, han hed? Jesper Reisinger. Okay, hvor boede han henne? I Farum Midtpunkt. Men nu er det sådan, at altså, normale fremvisninger sker jo kun til familie. Men nu har han ikke noget familie. Slet ikke noget familie? Nej. Jamen, hvad er du til ham? Altså, jeg er hans bedste ven. Og hvad ville du gerne? Vil du se ham, eller yeah, hvad? Ja, det ville jeg gerne. Prøv lige at hænge på. Ved du hvad, jeg synes, det er også okay, du kommer. Ja, tak. Ja. Hvornår kan det lade sig gøre? Ja, hvornår passer det dig? Altså, jeg ville gerne komme i aften. Ja, det kan godt lade sig gøre. Så vidt jeg orienterer, så er Jesper været på badevær som aften på hjertestræk. Har du nogensinde set en afdød før? Nej, det er det. Nej. Det er blevet trækket, og det er blevet en nat. Er du glad for, at du så? Ja, det er jeg. Det var... Han lå i den der t-shirt, han altid havde på. Så... Og det var bare som om han lå helt stille, ikke? Og kunne... Det var nærmest som om, at man skulle virkelig kigge efter, at han ikke trak vejret, ikke? At brystkassen ikke ligesom gik op og ned, og så lå det så helt fredeligt. Men han så rigtig fint ud, som han lå der. Sådan helt... Helt sådan stor og majestætisk, synes jeg. Jeg synes, han så meget sådan værdig ud. Helt tanken i punken, det mest grundlæggende er, at intet må blive til noget. Man undersøgte jo ikke et eller andet for at få noget ud af det, for at sige, hey, jeg har fundet guldæblet eller noget. Det fandtes ikke. Men intet kan måske være mere givende i en rigtig lang periode af sit liv at foretage sig noget, der ikke må blive til noget. Så det er fantastisk, at flere mennesker skulle gøre det, og det er meget berigende. Men you will die, ikke? Jeg skrev en sang til Jesper. Det hedder Man Behind the Moon. Okay. Den er god. Ja, fedt. Den blev god sådan en halv time før jeg skulle synge. Fordi først havde jeg virkelig lavet mange udkast til den. Og så da jeg havde givet op, så lavede jeg den lige pludselig god. Jeg tror ikke, der var nogen, som kendte Jesper, som ikke drillede ham. Og han var på en måde sådan et enormt godt offer, fordi han også selv synes, det var sjovt, når man drillede ham. Blandt andet sådan en eller anden dag, hvor jeg havde været derude. Ude på lokummet, så var der så køkkenrulle i stedet for toiletpapir. Så ringede jeg op til ham, hvor jeg så lavede min stemme om og sagde sådan, ja, goddag, det er din underbo. Der er noget frygteligt galt. Det løber ned ad væggene med snavset vand her. Du har vel ikke puttet noget i toilettet? Nej, det havde han bestemt ikke. Og sådan, du har vel ikke puttet hygiejneartikler i toilettet? Eller køkkenrulle? Og han simpelthen løg mig lige op i hovedet og sagde, nej, det havde han under ingen omstændigheder. Jamen, kan jeg ikke lige få dig til at trække i snoren? Hvor han så fik stavet på toilettet og kunne høre han trække i snoren. Og så hylede jeg sådan i telefonen, nu løber det ned ad væggene med snavset vand. Du er nødt til at komme ned og hjælpe med at gøre rent. Så sagde han så,
Det kan jeg ikke. Jeg er en vellevet pensionist. Hvor jeg selvfølgelig så skræk og en, og så føler han sig jo helt vildt. Åh, hvor er jeg også dum. Hvorfor tænker jeg mig ikke om? Der bor jo ikke nogen nede under. Hvor fordi han bor sådan over sådan en parkeringskælder. I miss our crazy dreams and wasted sunsets.